Dette modul skal handle om mekanisk energi, som altså handler om fysiske genstandes bevægelser. Og derfor skal vi kigge på en simulering af en mand, der skal bevæge sig frem og tilbage på en skaterampe. Mekanisk energi består af to komponenter: potentiel energi, som også kaldes beliggenhedsenergi, og kinetisk energi, som også kaldes ren bevægelsesenergi. Og det er omdannelsen af de her to, som vi skal kigge på hovedsageligt. Så hvis vi løfter ham her, så kan vi se, at den totale energi, som her, fordi det er et isoleret system, vil være den mekaniske energi, det er den samme som den potentielle energi, som altså stiger, desto højere man kommer op. Sætter vi ham så i gang, er den totale energi stadig konstant, men den potentielle energi formindskes og bliver omdannet til kinetisk energi, som så når han stiger op igen, så bliver den potentielle energi større, og den kinetiske energi formindskes. Og hvad er det så lige, der gør det? Det kan vi kigge på med nogle formler her. Her kan vi se, at mekanisk energi er lig med potentiel energi plus kinetisk energi. Altså bliver den potentielle energi formindsket, stiger den kinetiske og omvendt. Og vores potentielle energi, kunne vi se, den steg efterhånden, som manden blev løftet højere op. Og det er altså vores beliggenhedsenergi, som bestemmes ved masse gange tyngdeaktion gange højde. Altså stiger højden, stiger den potentielle energi også. Derimod er den kinetiske energi bestemt ved en halv masse gange hastighed i anden. Det er også vores bevægelsesenergi, altså når farten, hastigheden stiger, så vil den kinetiske energi også stige. Altså når han rusher ned ad rampen, og der kommer fart på, så stiger den kinetiske energi. Går vi tilbage hertil og fjerner ham fra rampen, men løfter ham op i et frit fald i stedet for. Igen kan vi se, så højere vi kommer op, desto højere bliver den potentielle energi. Så når vi slipper ham, skulle det ifølge de formler, vi har kigget på, gerne omdannes til kinetisk energi. Det kan vi se her. Den totale energi er konstant, men der omdannes til kinetisk. I det han rammer rampen, kan vi så se, at der nu kommer en ny energitype ind, som er den termiske energi, altså varmeenergien. I det, at der i det slag, at han rammer her, sker noget friktion, noget gnidning, som gør, at der bliver skabt noget varme, som altså går over i den termiske energi. Vi kan så se, at både den potentielle og kinetiske energi er blevet meget mindre nu. Derfor vil den mekaniske energi altså også være blevet mindre. Man kan også se, at han bevæger sig meget mindre, end han gjorde før. Og det er så fordi, at en del af energien er blevet omdannet til termisk energi i det, han rammer rampen i faldet. Men den totale energi er stadig den samme, fordi at der ved energi aldrig går energi tabt, det bliver bare omdannet til en anden slags energi. Så selve den mekaniske energi er blevet mindre, men den totale energi er stadig den samme.